Så kører vi. Også mig, far. Vent lige, far. Ej, du har ikke startet. Jeg har startet. Ja, det var flot. God mandetur. Ej, drenge, kom nu. I kan godt. Okay, nu er den der. I skal have mere øl. Ej, Jonas. Den var god. Ja. Ej, Jonas. Får I bandet noget? Ja, vi bander i kraftedeme. Det kan kraftedeme ikke være rigtigt, at Jeppe han skal bande så meget, vel? Banderkraft. Det er det værste lort, jeg nogensinde har set, din lille pigsvin. Ja, sådan er vores mandetur. Det er så bare 3 døgn i træk. Nu er det maven. Nu skal I have død. Så har man et bål, det er hyggeligt. Den bare er god. Hvad fanden det kraftedeme er det, I laver der? Jeg vil kraftedeme ikke se det der. En gang til. Ellers så... Jamen, kan I sige farvel?